Jeg har klippet Frederik fra, han fik hår på hovedet. Og så sendte vi ham til frisør. Og det var simpelthen også bare så forfærdeligt, fordi han stak af ud på gaden. Det var simpelthen så forfærdeligt, fordi han stak af. Altså han stak af ned ad gaden. Og det var også frygteligt. Altså han stak af ud på gaden. Okay, skal jeg gå i gang? Ja. Okay, jeg har kendt Frederik, selv før han begyndte at gå til frisøren, selv før han havde noget hår. Og hele tiden måtte man sige, sid stille med hovedet, Frederik, sid stille med hovedet. Men er det en af de der gorillaer, man har lært at snakke eller sådan noget? Han kan godt være en af de der lidt akavede kunder. Altså nogle gange er ens frisørs største frygt jo de der mennesker, der ikke svarer. Hun var jo også bange for at klippe ham, fordi hun var jo bange for at ramme hans øjne og altså alt muligt. Aben Bobo. Hvad skal jeg sige? Dem der kender aben Bobo. Dem der kender aben Bobo. Og det udtryk, det kommer fra, at vi har en lille abe, som jeg ikke ved, hvor den kommer fra. Der er jo nogle af de der aber, der bliver sådan 60 år gamle, og hvor så bliver de gode venner med en forsker, og så er der lavet en dokumentar om dem. Aben Bobo, hvad fanden skal jeg sige om det abe? Jeg kan huske, den er købt, og den er købt nede i BR i Lyngby Storcenter. De har jo nogle navneskilte på, eller man kan jo se, ikke navneskilt, men det står ligesom på glasset. Der er kommet meget suge. Jeg tror ikke, at Aben Bobo har krøller. Det kunne jeg ikke forestille mig, fordi den røg ligesom med John Travolta. Og der grinede vi meget af, jeg grinede af det, Jakob grinede ikke af det, at han ligesom blev klippet, ligesom altså det lignede sådan en lille abepels, han havde over det hele.